Hvad så YouTube, det er Ane, så i dag er jeg så glad, fordi min laser er kommet. Jeg vil lave en test. Det bliver ikke i dag, jeg tester den, men det bliver i dag, jeg laver en unboxing. Så nu åbner vi. Og jeg skal lige sige, det er fra Mini in the Box. Jeg er bare så glad. Jeg har ventet så lang tid. Og her er den. Med det. Fed elastik. Okay, her er regningen, det skal jeg ikke lige se. Men ellers, selve laseren, lad mig lige åbne den. Og det er fra Mini in the Box. Se det lige igen. Wow. Og der er nøgler med for at tænde og slukke. Det er meget fedt. Der er så ikke lige noget batterier i, og man skal også lige tænde. Men her er den. Jeg vil lave en test med den næste gang jeg laver en video. Det bliver en test med den her. Så ja, jeg er bare super glad, fordi den er endelig kommet. Okay? Subscribe, like. Det skal I huske. Farvel.